Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Nu er det jo ved at være sommer, og det er ved at være sommerferie for mange mennesker. Og en af de ting, som jeg har oplevet, som jeg har tænkt over, jeg har glemt de sidste par år her, det er, at kender du det der, du står og skal på sommerferie nu, og så har du måske en masse ting, du skal huske til efter sommerferien. Måske har du en masse gode idéer på, hvad kan blive bedre efter sommeren. Hvad skal du gøre for at, du ved, få mere ud af din tid, eller tjene flere penge, eller forbedre din forretning, eller hvad skal du gøre for at få et bedre liv, eller hvilke rutiner skal du implementere i din hverdag med træning og sund kost osv. Du har sikkert en masse gode idéer lige nu, fordi det hele kører på højtryk, fordi du er helt klar, og du skal have det sidste afleveret og overstået inden sommerferien. Men godt råd til dig er, skriv tingene ned, fordi det jeg tit oplever, det er, hvis man går på sommerferie, og man er sådan helt stresset, og man har en masse gode idéer måske, eller nogle ting, man også måske nogle ting, du er utilfreds med, som du gerne vil ændre på den anden side, så skriv det ned, fordi tit, når man går på sommerferie, så glemmer man tingene. Fordi så godt, at du lige går og bruger en masse tid på det nu, men så, du ved, stænder det lidt af, og så på et tidspunkt, så slapper du af, og du ved, du griller og tager på ferie, og du bader i det gode, dejlige saltvand, og solen skinner, og det hele kører. Og når du så kommer tilbage igen, så har du faktisk lidt glemt det. Du har måske fortrængt det. Og det, der så sker, det er, så begynder du at gøre det samme, som du plejer at gøre. Du går måske i det samme dårlige humør, og du går måske og bruger tiden forkert, eller den der idé, du lige havde før sommeren, den har du glemt. Men du ved, du havde et eller andet, du kunne ikke lige huske, hvad det var. Så skriv det ned, og så bare få skrevet alle tingene ned. Så gør det nu, gør dig en tjeneste, få skrevet alle dine gode idéer ned, eller ting, du skal lære, ting, du skal nå, ting, du gerne vil forbedre efter sommerferien, fordi ellers er der altså en risiko for, at du glemmer det. Og en anden ting, det er, når vi får skrevet tingene ned på et stykke papir, så kommer det altså også ud af hovedet, og så kan du gå på sommerferie med god samvittighed, og så kan du komme tilbage med fornyet energi. Så rigtig dejlig sommer. Vi ses, min søde ven. Og hvis du vil have noget mere læring på en eller anden måde, så følg mig på Snapchat, der lægger en rigtig mange små videoer ind, som der ikke kommer på YouTube og Facebook. Vi ses. Ha' det godt. Rigtig dejlig sommer. Hej.